Velkommen til. I dag skal vi snakke om ultralydsscanning. Ultralydsscanning bliver primært brugt i diagnostisk sammenhæng, men det kan også bruges som et pædagogisk virkemiddel. Teknologien fungerer ved at sende lydbølger ned igennem vævet og lade apparatet lytte efter det ekko, der kommer tilbage igen. Princippet er det samme som den måde, som sonar fungerer på under havet, og den måde, som for eksempel delfiner eller flagermus finder og fanger deres bytte i naturen. Når man sammenligner ultralydsscanning med andre billeddiagnostiske undersøgelser, som for eksempel CT-scanning eller MR-scanning, så er det let, og det er hurtigt og ikke mindst billigt. Diagnostisk giver scanneren mulighed for at se skader på for eksempel sener, muskler og ledbånd. Og hvis apparatet har en dopplerfunktion, giver det mulighed for at visualisere blodgennemstrømning. Den her blodgennemstrømning kan være en indikator for for eksempel inflammation eller vævsskade, hvis det er et sted, hvor det ikke burde være der. Pædagogisk giver scanneren mulighed for at visualisere en muskelkontraktion, og det kan være en stor hjælp for en patient, der har svært ved at fange kontakten med en bestemt muskelgruppe. Hvis du er interesseret i at høre mere om ultralydsscanning eller står og mangler en sportsfysioterapeut, så finder du som altid de oplysninger, du har brug for lige her nedenunder i beskrivelsen af videoen. I næste afsnit, som også bliver det sidste i sæson 1, der skal vi beskæftige os med elektrostimulation. Vi ses.